1000 år. Vi kan se hele verden herfra, hvor vi står. Helt fra Kronborg til Jelling og Hammershus kan vi mærke historiens vingede sus. Danmark gennem 1000 år, du har charme og udsyn og bølgende hår. Hvis vi favner den verden, vi ikke forstår, så kan verden af i morgen blive bedre, end verden er i går. Hej og velkommen til Sigurd fortæller Danmarks historie. Vi sender direkte fra Nationalmuseet, og vi er nået til et helt fantastisk afsnit. Det handler om vikingetiden. Det var jo der, hvor man havde runesten, ligesom den her. Og prøv lige at kigge med herovre på tidshjulet, så kan du se, at da jernalderen var slut, der kom vikingetiden. Og hvad betyder viking egentlig? Jo, viking, det betyder sørøver. De havde nemlig skibe, vikingeskibe, som de sejlede ud i verden. Og så boede de i trælleborge. Ved du, hvad en trælleborg er for noget? Prøv at se. Sådan her ser en trælleborg ud, hvis man ser den fra luften. Og man har faktisk fundet spor efter 4 trælleborge rundt i landet. En her ved Slagelse, en over ved Odense, og en heroppe ved Hobro, og en oppe ved Løgstør. Og hvad var en trælleborg for noget? Jo, det de gjorde, vikingerne, det var, at de anlagde en vold, en rund vold, sådan her. Og så byggede de ellers deres huse inde i volden. Og den byggede de på en helt særlig måde. De byggede dem i klynger. Her byggede de 4 huse. Her byggede de 4. Og her overbyggede de også 4. Og de huse, de byggede, det tror jeg også, jeg fortalte i sidste program, de hed langhuse, sådan så dyrene kunne bo i den ene ende af huset, og familien kunne bo i den anden ende. Og når de havde bygget sådan en trælleborg her, ja, så havde de altså plads til, at alle kunne være der som sådan en lille by, et lille samfund, hvor de kunne hjælpes ad om alt muligt. Vikingerne boede jo rundt alle mulige steder i Danmark. Nogle af dem var sømænd, nogle var købmænd, nogle var bønder. Et af de steder, de boede, det var hernede i det, der i dag er Tyskland, i Hedeby. Og det var faktisk smart at være i Hedeby, fordi det var tæt på vandet, og derfra kunne de sejle ud i verden. De sejlede for eksempel til England, og de var nogle vage og vildbasser. De tog nemlig afsted og plyndrede og hærgede og sloges mod englænderne. Og hvis englænderne prøvede at gøre modstand, og det gjorde de nogle gange, så havde vikingerne skjolde, ligesom det her, så de kunne forsvare sig. Så når de kom afsted og sagde, så havde de sådan et skjold, ligesom det her. Her kan du se det originale trælleborgskjold. Den første vikingekonge, han hed Gorm den Gamle. Han boede i Jelling, som er lige her nord for Vejle. Og ja, Gorm den Gamle, han rejste en runesten. Han gad faktisk ikke rigtig have nogle nye guder, men så døde Tyra. Og det var altså derfor, han rejste runestenen til minde om hende. Efter Gorm den Gamle, der blev hans søn Harald konge. Man tror, han havde en blå tand, for han kom til at hedde Harald Blåtand. Og Harald Blåtand var heller ikke meget for nye guder. Men så kom der en gående ned sydfra, som hed Popo. Nu solst du bare høren, sagde Popo. Es gibt schöne nye guder, nye götter. Nå, nye guder, tænkte Harald Blåtand. Jeg synes nok ikke, vi behøver nogle nye guder her. Vi er glade nok for Odin og Thor. Nej, du skal også bare høre de her nye guder, sind sehr schön, sagde Popo. Og så sagde Harald Blåtand, så vil jeg have et bevis for det der med de nye guder. Du skal bære jernbyrd. Jernbyrd, det betød, at man skulle bære en glohed jernstang uden at brænde sig. Popo, han fik jernstangen i hånden, og tænk dig engang, han kunne holde jernstangen uden at brænde sig, og derfor blev Harald Blåtand overbevist. Så ses du bare der, sagde Popo. Det er god nok med de der nøje gøtter. Okay, sagde Harald Blåtand. Ja, det må jeg nok sige. Det kan godt være det alligevel, at der er noget om det. Og Harald Blåtand tænkte også, det var ret smart med nogle nye guder, for så havde han noget at gå ud og fortælle folk, både i Danmark og i Norge. Man ved det her. Man har nemlig fundet et jernkors. Og det har man fundet i Jelling, lige der. Han erobrede også Norge,
og han rejste en runesten mere, og den runesten er kæmpe stor. Men hvad skulle der stå på stenen? Det var han ikke helt sikker på. Derfor har vi sendt vores reporter til Jelling for at kigge på det der med runestenene. Det var her i Jelling, Harald Blåtand rejste en mega stor sten og skrev berømte ting med runer. Og her er den så, Jellingestenen, også kaldet Danmarks dåbsattest, hvorpå der står, hvordan Harald Blåtand samlede hele Danmark og hele Norden. Nu kommer det mest utrolige. Det er lykkedes Sigurd fortæller Danmarks historie at skaffe sjældne optagelser af, hvordan det foregik, da Harald Blåtand skrev på Jellingestenen. Se selv. Hvad skal der egentlig stå? Far? Hvad skal der egentlig stå? Hvad skal der stå? Hvad skal der stå på den her sten? Far, se. Vær lige stille, Svend Tveskæg. Far tænker. Hvad skal der stå? Hvad laver du, Bette Harald? Hvad? Jeg er ikke Bette. Jeg er konge over hele Norden, så sandt mit navn er Harald. Du Blåtand. snakker. Du skulle hellere komme til at hjælpe mig over i København. Hør nu her. Jeg er konge over hele Norden, så jeg kan ikke gå og rode i en køkkenhave. Det vil du ellers have godt af. Se nu bare den blå tand der. Den ser det af. Hvor gør du det? Og hvis du bliver ved med at spise så usundt, så bliver alle dine tænder blå. Ja, alle dine tænder bliver blå. Klap nu i. Hvad skal jeg skrive? Hvad skal der stå? Jeg kunne da ikke skrive på den sten. Det er det mest fjollede, jeg nogensinde har hørt skrive på sten. Så sandt jeg er Harald Blåtand, så skal det være Danmarks dåbsattest. Danmarks dåbsattest. Nu skal du vist ind og hvile dig, Bette Harald. Kom her. Klap så i! Ja. Det skal være Danmarks dåbsattest. Der skal stå. Ja, nu ved jeg det. Ja, nu ved jeg det. Det var vigtigt for Harald Blåtand, at det var det rigtige, han fik skrevet på Jellingestenen, for han var sikker på, at den ville blive stående i flere hundrede, ja flere tusinde år. Og det fik han ret i, for den står jo stadig her i Jelling mellem gravhøje og bøgetræer. Hvad skal der så stå i sådan en dåbsattest? Harald, jeg ved det. Der skal stå, vores køkkenhave står rigtig flot i år. Røvl! Der skal ikke stå noget med en køkkenhave på en dåbsattest. Jamen, så skal der stå noget om, vi alle sammen ønsker bedre vejr i morgen. Hold nu op! Det er jo lige meget om 100 år, når folk læser, hvad der står her på stenen, hvordan vejret var. Så skal der stå noget om, at stenøskerne skal slæbes i næste uge. Wow! Der skal ikke stå alt det, når det skal være noget betydningsfuldt. Så videre. Der skal stå, du fik renset negle i går. Det får du nemlig gjort hvert år. Det rimer. Hør nu her. Der skal stå noget med, at jeg samlede hele Norden. Jamen, det har det ved du da, at den min år, så jeg finder, kan lide. Nej, skriv du det om negle. Det er så meget bedre. Skrid væk, så jeg kan få arbejdsro. Jeg får ondt i min blå tand over alt det vrøvl. Nej, der skal stå. Nu ved jeg det. Der skal stå, jeg samlede ikke kun Danmark, men hele Norden og gjorde danerne kristne. Ja, det skal der stå. Ja. Det er nemlig det, der skal stå. Ja. Kong Harald vil gøre disse købler efter Gorm sin fader og efter Tyra sin moder. Den Harald, som vandt sig hele Danmark og Norge og gjorde danerne kristne. Og det er mig. Ja. Så, den er færdig! Hurra! Så skal vi da have den. Den er færdig! Danmarks dåbsattest er færdig! Skål! Sådan gik det til, at Danmark fik sin dåbsattest, Jellingestenen, som altså stadig kan ses her i Jelling. Og Harald Blåtand, ja, han fik systemet Bluetooth opkaldt efter sig. Det er det system, som forbinder en mobiltelefon til bilradioen, ligesom Harald Blåtand forbandt Danmark med de andre nordiske lande. Og næste gang du kommer her til Jelling, så kan du gå hen til Jellingestenen og læse det, der står på den. Hvis du altså kan læse runer. Hej. Jeg ser dine tænder.
Og hvor er det fint! Har du ikke set min Harald? Harald? Ham med den blå tand? Ja! Jamen, han gik den vej. Harald! Jeg har fundet på det! Du skal skrive noget om tandpasta, for du skal seriøst få gjort noget ved en tand, Harald! Ja, tusind tak til vores reporter. Og det endte altså med, at det, der kom til at stå på Jellingstenen, det var ordene om, at kong Harald gjorde danerne kristne og samlede både Danmark og Norge. Prøv at se, her kan du se den originale tekst, og den står jo altså skrevet med runer. Og jeg synes, den der tekst var så god, at jeg havde lyst til at lave en sang med lige præcis den tekst. Kong Harald bød gøre disse kumler, disse kumler, disse kumler. Efter Gorm sin fader, og efter Tyra sin moder. Den Harald, som vandt sig hele Danmark og Norge, og gjorde danerne kristne, og gjorde danerne kristne. Sådan. Det var historien om kong Harald og hvad han skrev med runerne. Prøv lige at se her. En lille kopi her af en anden runesten. Runer, ja, det var det alfabet, de havde dengang, og som man skrev med. Og det var ligesom den måde, de kunne sende hilsner til os. Det var ved at skrive ting på runer. Men det skulle hugges ind i noget, der kunne holde sig. For eksempel en sten, eller noget andet, som kunne holde sig. Kan du gætte, hvad det her det er? Det er noget, der er fundet ned i Ribe. Det er faktisk, ja, det er lidt creepy. Det er et stykke af en hjerneskal fra et menneske. Og der er faktisk også skrevet noget med runer. Der står noget om Ulf og Odin og Højtyr. Og det har man altså skrevet ind i den her hjerneskal, som er blevet fundet i Ribe. Lidt små uhyggeligt, men også ret fascinerende, at det var altså den måde, de kunne sende hilsner til os helt tilbage fra vikingetiden. Og Jellingstenene, ja, dem kan du stadig se over i Jelling. De står der stadig og fortæller historien om vikingerne. Hvad med dig? Kan du skrive med runer? Du kan prøve. Prøv at gå på nettet og find runealfabetet. Så kan du se, om du kan skrive en hilsen til dine venner. Danmark gennem 1000 år. Vi kan se hele verden herfra, hvor vi står. Helt fra Kronborg til Jelling og Hammershus kan vi mærke historiens vingesus. Danmark gennem 1000 år. Du har charme og udsyn og bølgende